Hejsa, og velkommen til den her vindvideo. Jeg vil binde en reje i dag. Det bliver i pink. Lille smule UV, som vi plejer. Det er lidt samme show som de andre. Vi prøver lige at slukke lyset. Og så kan man se UV'en. Det der er sjovt, det er, at man kan se tråden inde i, som ligesom viser indvendigt i en gennemsigtig reje. Det synes jeg er det sjove ved det. Men det er den her, vi skal binde i pink. Jeg har bundet den her på en Arix's curved rejekrog, som er den her. Den bryder jeg mig til ret meget om, så jeg binder den på en light stinger. Hvis I ser, der er forskel i forhold til det, jeg binder. Men se med. Jamen, vi skulle binde den her pink reje, så lad os sætte i gang. Krogen, som jeg binder på, er den samme, som jeg næsten altid har bundet på. Den her Arix Light Stinger, størrelse 6. Jeg bruger fluorescerende tråd, så det er ikke meget anderledes end de andre videoer, vi har set, jeg har lavet. Vi kører lige lynhurtigt lidt ned af krogskaftet her, så vi kan få lagt underlaget. Jeg vil gerne have lidt belastning på, så jeg lægger en lille smule af det her non-let wire. Jeg kan godt lide at belaste fluerne en lille smule. Især når man tit fisker på yderkysten, jamen, så må den godt komme ned sammen med min intermedialine. Så vi lægger lidt belastning på. Ikke for mig, ikke for lidt. Sådan her. Og får det lige til at ligge pænt. Sådan. Og jeg kører lige krog snoren op her. Så får vi lige tråden op og lige binde non-let wiren fast. Så vi lige har helt styr på, hvordan er. Sådan der. Så skal vi have lavet lidt hoved på den. Og det jeg egentlig starter med, jamen det er lidt marabu i pink. Det er ikke så pokkers mig, der skal på. Jeg tager lige her i siden. Tager jeg lige et stykke her. Og får klippet af. Det er kun lige for at give en lille smule spil. Så det er ikke fordi, der skal være super meget af det. Hvis man kommer for meget af det her marabu på, jamen så har jeg bare erfaring med, at det hægter nede i krogen. Så det er ikke en fordel at fylde fluen op med alt for meget marabu. Og det er jo heller ikke en woolly bugger. Så bare lige en lille smule her. Sådan der. Det næste, jeg vil have på, jamen, det er sådan nogle hanehakler i fluorescerende pink grizzly. De ser sådan her ud. De er sådan lidt grizzly, og så bagefter fluorescerende pink. Jeg udvælger sådan en helt almindelig fjer. Det er ikke super vigtigt, at den skal være pæn, fordi det er egentlig kun for at lave lidt munddele heroppe, hvor hovedet er på den. I stedet for at lave de klassiske munddele, jamen, så kan jeg faktisk godt lide at køre sådan et hakel på. Og grunden til at køre det på som hakel, jamen, det er for, at det holder på marabufjerne. Marabufjerne kan godt, som jeg sagde før, komme ned og hægte i gabet, men
vikler man munddelene her som et hakkel, så synes jeg faktisk, at de hægter mindre. Fordi at der så kommer munddele på begge sider af marabuen. Så det ligesom er med til også at holde den oppe. Og det man egentlig gør, det er lige at holde lidt tilbage og få viklet rundt. Det skal ikke ligge super nøjagtigt tøjene her, fordi jeg kører bindetråden henover igen. Fordi det skal ikke stå og stride. Det skal lægges ned. Så det får et par tørn igen med min tråd, når jeg har fået viklet på. Så er vi ved at være der. Vi får lige låst her en gang. Sikrer os, at den ikke ryger nogen steder. Får fjerstammen til ved af. Og så er det simpelthen, at man lige sikrer sig, at det hele det lige sætter nogenlunde fordelt. Holder tilbage i det. Og så lægger jeg bindetråd ned over haklet. Som I kan se. Så ligger de fint ned som munddel. De er lidt mørk spil. Det jeg gerne vil have på nu, jamen det er lidt af dem her i også fluorescerende pink. Der er mørk og der er farvet. Jeg starter med at tage et bund af de mørke. Det er ikke så super mange der skal være. Tager sådan et bund. Lige tager fingrene ud, hvor jeg gerne vil have længden. Og så fjerner alt det her indunder. Og det smider jeg egentlig bare ud. Så har jeg de mørke fiber her tilbage. Lægger ind her. Lige to meget tynde, forsigtige turns. Og lægger pænt ud. Og klipper igen. Det er overskydende af. Så tager jeg det samme. Bare i de pæne lyse. Tager igen sådan et lille fint bund. Holder herude, hvor jeg gerne vil have dem, jeg skal have. Tager det nederste væk. Og smider væk. Og de er lidt længere, så dem ligger her foran. Lige sørger for at holde dem på, og så stille og roligt op af, fordi hvis jeg binder det lige så hårdt herop, jamen så stritter de bare alt for meget, og det skal de ikke. Sådan der. Og lige et par stråler flash, for ligesom at agere følehorn. Tager jeg lige og lægger dobbelt. Og de skal ikke være lige lange. Så jeg lægger to på en side. Sådan. Overkanten, men på den ene side. Og så tager jeg lige to mere. Kører ham på den anden side her. Sådan der. Og så lige klipper den af i to tilfældige længder. Så har vi lidt munddel, vi har lidt følehorn. Jeg går lige at køre tråden en enkelt gang bag om her. For ligesom lige holde en lille smule oppe på tingene. Sådan der. Så skal vi have øjne på. Jeg har desværre ikke flere Easy Swimby, så jeg må nøjes med de her helt almindelige slaveøjne. De er også udmærket. Men det er altså noget nemmere med nogle Easy Swimby. Det ved man altså hvad. De her for det første, de er ikke lige så tydelige, og de er ikke lige så pæne. Og så kan de nogle gange være et mareridt at få til at sætte rigtigt. Men jeg er nu ikke sikker på, at fisken
holde øje med øjnene, når den hugger. Så vi binder på den ene side. Og sørger for at nogenlunde samme længde på i den anden side. Sørger lige for at få dem rettet op, hvor jeg vil have dem. Det er altid mega svært at få dem her til at sætte. Der er det bare de der easy swim bars, de sætter perfekt hver eneste gang. Dem kan man ikke binde forkert på. Så det er bare så meget bedre. Så for lige at få dem til at stridte den rigtige vej, prøver jeg lige at... Nå, hvis de vil være med. Prøv lige at få det rette alene her. Det er altså bare ikke lykken de øjne her i forhold til Easy Swim Bars. De er altså bare så meget bedre. Det her, det er altid et mareridt at få rettet ind og få til at sætte rigtigt, og ja, trækker man lidt i monolinen her for at få det til at sætte rigtigt, men altså, de sidder der. Det ser fornuftigt ud. Jeg klipper overskyden af her. Sådan. Og som I kan se, jamen, den er allerede ved at være en lille smule taperet kroppen. Det er derfor, jeg binder en masse på op i den ende her, og så stopper nede lige før non-lip-wiren. Sådan. Lad mig se en gang. Jamen, så skal vi have lavet en krop på den. Nu har vi fået bundet det andet her lige så fint ind. Øjne. Munddel. Følehorn. Det jeg skal have ind som krop, jamen jeg har det her syntetisk dubbing i fluorescerende pink, og jeg har det her i pearl. Og det jeg egentlig gør med det, jamen det er, at jeg mixer det. Så jeg tager en fornuftig portion pink ud, og så tager jeg en lille smule mindre pearl. Så 2/3 pink, 1/3 pearl. Og ligesom jeg har mixet alle de andre gange, jamen læg hen over hinanden, træk fra, hen over hinanden og træk fra. Og igen, skil af, læg over, skil af, læg over, indtil man simpelthen har en homogen blanding. Det jeg så gør nu, som jeg egentlig synes, jeg så på nettet, var en anderledes måde at binde rejedubbing på. Jamen det er, at jeg tager sådan et, og starter med et fornuftigt bund. Får det lagt rundt om, så jeg har det hele vejen rundt om krogen. Ligger to helt løse tørn. Sådan der. Rammer lidt op, og så sørger jeg for, at det her det bliver ført tilbage. Ligesom når man lægger et hakke ned. Så går jeg lige en millimeter ind over, som du kan se. Og så frem igen. Det er jo første lag. Jamen, tager et nyt bund. Det er ikke så meget af gangen. Cirka midt på, får det lagt hele vejen rundt, to løs tørn, så strammer lidt op, får det trukken tilbage, så lige en millimeter indover, og så frem igen. Og så tager vi igen et bund, cirka midt på. Får det delt ned over hele krogen. Igen to løse tørn. Strammer op. Trækker tilbage. Binder på. Og sådan bliver jeg simpelthen ved. Indtil jeg når i spidsen. Og det er, man egentlig er kunsten her, jamen det er at få startet op med mere dubbing og slutte af med tyndere og tyndere lag hernede af
uden at det selvfølgelig bliver for tyndt. Men simpelthen lige for langt. To tørne løse. To stramme. Lige en millimeter ind over her. Og så frem igen. Lægger lige lidt ekstra på her, hvor non-let-vejeren er. Går lige tilbage igen. Sådan der. Og igen. Super fint lag. Cirka midt på. Får det delt ned over krogen. To løse tørn. Og strammer op. Tilbage med herligheden. Det man kan gøre, det er, at man kan lige sikre sig måske 60% kommer under krogen og 40% over. Så man ligesom kommer ned med tingene. Og en gang til. To løs tørn. For at trukke dem tilbage. Og bunden på igen. Det jeg så godt kan lide på den yderste. Det er at tage pølen alene. Jeg skal lige have det skilt af, fordi det er nogle voldsomme lange fiber. Så jeg tager lige noget pøl for sig selv her. For at lagt på her i spidsen. Som ligesom danner sådan et transparent lag hen over fluen. Sådan der. Og det gør jeg lige en gang til. Jeg skal lige fiberne her. De er nemlig super lange, de her pølfiber, jeg har. Så de skal lige trækkes fra hinanden. Lægger igen ud over her. To løse tørre. Stram op. Holder tilbage. Og så er vi ude, hvor vi skal have lavet selve hovedet her, så vi slutter af med den fluorescerende. Sådan der. Og det vi så prøver nu, jamen det er lige at få den friseret fornuftigt ud. Og der er selvfølgelig en masse dubbing her, som sidder løs. Men det tager vi bare af og gemmer til den næste. Det er blandet. Og så. Så vi holder øje med tråden. Og vi kører simpelthen bare på. Og vupti. Super simpel vej. Lige får rettet de øjne her. De er altså ikke toppen af poppen, når det ikke er easy swimbys. Men lynhurtig måde at binde en rejeflue på. Vi slutter af med en whip finish her. Som altid. Jeg binder lige et par stykker. Så man sikker. Sådan der. Klipper det overskyden af. Og igen lakken. Min klare neglelak som altid. Som jeg lige dupper hovedet lige så forsigtigt med. Så vi lige sætter her i tråden. Vi lægger også lige en dråbe ned under, hvor vi afsluttede tråden. Sådan der. Jamen et stykke super nem rejeflue. Den kan jo laves i alle farver. Nu tog jeg bare her i fluorescerende pink med lidt pearl i. Men bind den i de farver du kan lide. Den er super nem og skal nok fange fisk, men gør dig selv den tjeneste lige at købe nogle ordentlige rejeøjne. Det her det er altid noget skrammel, men jeg tror nu egentlig fisken er ligeglad. Men et stykke reje, bundet på en anden krog end den her, men
Det er mere, fordi jeg ikke bryder mig om de rejekroge for Avex. Jeg vil hellere vinde på en light stinger. Så det var den. To stykke fine rejefluer. Lige til at smide i kysten. Det vi skal prøve at se, det er UV'en. Som I kan se, det der er rigtig spændende ved den, som jeg synes er spændende, jamen det er, at bindtråden kan ses ind under dubingen, som giver den der transparente oplysning. Det synes jeg er mega fedt. Så prøv at binde dem. Giv den et like. Smid en kommentar. Kom med idéer til nye fluer, I gerne vil have bundet. Så gør vi det. Kan I hygge jer derude. Ha' en god dag.